Velkommen til Lolland Falsters Lokal-TV. Det her er ugens anden udsendelse, hvor vi først skal besøge multikunstneren Lisi Røbke, som bor ved Sakskøbing. Så måtte jeg jo fuldstændig sadle om, sige mit job op, og så blev jeg så optaget på håndarbejdslærerseminariet i Nykøbing. I Nykøbing, ja. Jeg bor her i Sakskøbing. Så det kunne jeg jo klare, fordi jeg havde også et par halvstore unger, der skulle godt i vej. En ny, forbedret, forandret, forfrisket og forøget udgave. Forelsket i livet og forelsket i alle disse skønne, store stykke mandfolk, som står her på pladsen. Og derefter skal vi kigge tilbage til 2015. Vi skal til Gedser, hvor Yvonne Halskov arrangerede fyrstival. Og hvor jeg blev meget glad for ordet, dels fordi vi har fyret hernede, men også fordi, at en festival, ja, det er jo tit noget med høj musik og masser af bajere, og det er det slet ikke her. Rigtig god fornøjelse med TVM. I dag er vi kommet på besøg hos Lisi Røbke, som bor ude i Sakskøbing. Og jeg tror, jeg vil starte med at kalde dig en multikunstner. Vi har været rundt og kigge lidt, og det kommer vi også til med de billeder, vi viser senere. Lisi, er du født her i Sakskøbing, eller på Lolland, eller hvor? Jeg er falstring. Du er falstring? Således, ja. Og jeg har boet nede ved Gulberbroen, som vi kalder den, på Falstersiden. Ja, faktisk hele min barndom, og jeg er rigtig glad for det. Jeg har haft en rigtig god barndom med en mor, som kunne så mange ting. Hun samlede os og lærte os en masse, også naboens unge og sådan noget. Så det er en rigtig god barndom. Det er ballast, som man siger, ja. Som jeg er rigtig glad for. Begge ben på jorden. Ja, det skal jeg lige love for. Var du også ude at bade i Guldborgsund? Ja, ja. Min mor lærte alle ungerne dernede og svømme, for hun var gymnast og meget, meget aktiv. Og vi har haft båd altid dernede, hvor vi kunne ro. Og de gamle fiskere, de sad sådan set og passede på os, og hvis vi lavede et eller andet forkert, så vidste vores mor det, inden vi kom hjem. Sådan. Det var meget godt. Godt opdrag. Hvad så, da du... Altså, du gik jo selvfølgelig så i skole, ja, i Guldborg? Det gjorde jeg. Jo, det gjorde jeg, men på det tidspunkt så kom centralskolerne og alt det der, så vi blev sådan flyttet lidt rundt. Men det var rigtig godt. Jeg synes, det var rigtig godt. Så jo, min skolegang var god. Så kom jeg senere så i lære i Sakskøbing. Så hvad? Ja, det var kontorelev, som det hed. Kontorassistent skulle det blive til, men det vil så sige, jeg havnede i bogholderiet og synes, det var spændende. Det førte mig så videre, så jeg fik nogle gode stillinger rundt omkring. Så jeg har siddet i sparekassen, blandt andet i Nykøbing, og jeg har kørt noget engrosvirksomhed også i Nykøbing, bogholderi. Og det har så ført videre hen, så jeg kom til at sidde nede ved tollerne nede i Gedser og så fremdeles. Men den her kontoruddannelse, den har virkelig været god for mig. Det var jo det sidste, jeg ville gætte på, hvis jeg sådan kom udefra og skulle forestille mig, hvad du havde lavet, at det var bogholderi og kontor. Jo. Men det har du også haft brug for? Ja, det har jeg, ja. Hvor gammel var du så, da du blev gift? Jeg var de her 25 år, og jeg var faktisk den sidste sådan mellem veninderne der, men så må man så sige, at mit ægteskab har så holdt 50 år, så det er jo godt gået, jo ikke? Så sådan er det. Du har ventet på den bedste. Åbenbart, ja, det har jeg, ja. Hvornår begyndte så den der kreative udfoldelse? Det kan jeg godt sige dig, at det gjorde det lige før omkring, jeg var 38 år. Min mor begyndte at kigge lidt på mig. Hun syntes, at jeg gik og kedede mig lidt i mit kontorjob, så sagde hun også, skal du ikke have fat i de der kreative sting der? For jeg må indrømme, at jeg syede meget ved siden af. Jeg syede store kjoler ved siden af til mine arbejdskollegaer i sparekassen blandt andet. Men så måtte jeg jo fuldstændig sadle om, sige mit job op, og så blev jeg så optaget på håndarbejdslærerseminariet
I Nykøbing. I Nykøbing, ja. Jeg bor her i Sakskøbing. Så det kunne jeg jo klare, fordi jeg havde også et par halvstore unger, der skulle godt i vej. Ja. Så jeg fik min uddannelse derfra og blev fuldstændig tændt på det. Og det kan jeg takke min mor for. For det er, hun så igennem mange ting. Hun er faktisk rigtig klog. Det er jo dejligt at kunne sige det. Ja, det var hun. Ja. Vi så, var så glade for hende alle sammen. Ikke? Ja. Det vil sige, at du blev det, man kalder håndarbejdslærer. Ja, og hvad så derfra? Ja, men så fik jeg jo næse for det her, at man kunne videreuddanne sig. Og så kom jeg jo, begyndte jeg at se på kurser rundt omkring. Tekocenteret i Jylland var jeg inde. Der skulle jeg så lære at lave stregtegninger og lave modeller, modeltegninger. Når jeg skulle undervise, skulle jeg også vide, hvordan et læg så ud, og så lede, så jeg kunne undervise videre. Ikke? Kom videre til håndarbejdsfremme, hvor jeg blev uddannet som brodøs. Det betyder, hvad er brodøs? Ja, det er brodere. Ja, det er brodere, hvor man broderer almindeligt, som man siger, men man går også på Nationalmuseet og ser, hvordan man har broderet guldbroderier i gamle dage. Så jeg var sådan set også på studietur til London, for jeg var over at kigge lidt på, hvordan vi lavede vores garderuniformer, guldbroderi, deres store pelshuer, hvordan konstruktionen var. Det var meget givende at komme en tur derovre. Fantastisk. Ja. Og hvad så? Jeg videre så på Tilskærerakademiet, og det læste jeg så ved siden af, at jeg også havde arbejdet i Nykøbing på håndarbejdsskolen, blev så ansat efter, at jeg var færdig med uddannelsen. Ja. Jeg blev faktisk ansat, før jeg var færdig, men det er så en anden sag. Men så tog jeg videre, når jeg havde undervist, så kørte jeg så til København. Og så var jeg hjemme måske ved 11-tiden om aftenen. Og så ellers på næste dag igen. Men man siger jo, at det er lysten, der driver værket. Det er rigtigt, ja. Men det kan jo også blive for meget. Jo, men det synes jeg jo egentlig aldrig, det blev. Nej. Fordi mine unger var jo store og godt i vej, og jeg havde en mand, som havde virkelig et fuldtidsarbejde. Så det passede meget godt, at jeg havde mit at gå til også. Fuld opbakning bagfra. Det er jo skønt. Ja, det er det. Næsten også nødvendigt, når man har sådan en kreativ interesse, ikke? Jo, fordi absolut. Ja, hvad, nu er du på håndarbejdsseminariet, men du begyndte også at male. Hvornår begyndte du med det? Det gjorde jeg faktisk i 2012. Der begyndte jeg at male, og det var fordi, at håndarbejdsseminariet var lukket ned, og jeg havde været freelancer i lang tid, og jeg kunne godt lide den her streg her. Men malet med farver, pensler, det havde jeg så ikke gjort før. Altså, jeg havde prøvet, men ikke noget, der var noget. Så det blev jeg betaget af. Også fordi, at min gamle kollega fra seminarietiden kørte jo så lige pludselig en malerskole i Nykøbing, og der blev jo egentlig undervist i mine gamle lokaler. Så der var jeg nødt til at skulle på skolebænken, så skulle jeg sidde ned. Og det var så Carsten Krogstrup og Erik Mortensen, der startede den skole op. Ikke? Ja. Og så kastede du dig over det? Ja, det gjorde jeg. Jeg synes, det var interessant, så jeg stod nede i hjørnet og malede mine egne ting. Ja. Og da jeg så havde gjort det et par år, så synes jeg, så måtte jeg hellere hoppe videre. Og men, det har jeg gjort. Men du maler stadigvæk herhjemme? Absolut. Jeg har malerdag herhjemme. Og hvad gør du så? Hvor længe maler du? Jeg maler. Jeg kan starte. Jeg har et godt lys her i atelieret, eller i værkstedet, på klokken 4 cirka, og så kan jeg godt køre på. Jeg har lamper, så jeg kan køre på lige til klokken 12 eller 2 om natten, hvis jeg vil det. Det kan jeg sagtens. Er det bedst sådan hen på eftermiddagen? Ja, bedst min eftermiddag, der får jeg det fulde lys, som jeg godt kan lide, det får jeg ind. Og så har jeg mine farver. Og det er, jeg ved aldrig egentlig, hvad jeg begynder med. Jo, jeg kan sige til mig selv, jeg har et par kategorier. Vil jeg male fugle, fantasifugle, dyr i dag? Eller vil jeg hen i noget romantisk maleri? Eller noget abstrakt maleri? Jeg har de tre kategorier, som jeg kører efter. Og det synes jeg er ganske dejligt. Mit hoved det bliver indstillet på de farver, jeg tager frem her. Så kører jeg. Og så en 3-4 dage, så... Så kører jeg videre, ja. Så er billedet færdigt, eller? Det er det mange gange ikke. Jeg kan sætte den til side, og de kan vente. Og jeg maler som regel på en 2-3-5 stykker af gangen, når jeg maler. Sætter farver af, hvis jeg har en god farve, som jeg har blandet. Som jeg vil huske, så sætter jeg den af, inden at jeg måske blander videre. Så har jeg min kategori, jeg har min nummer i hovedet, så derfra går jeg.
Og så på, lige på et tidspunkt, så er min maleri færdig. Jeg kigger på det og vurderer, går tilbage, som man siger, vurderer, nu er det færdigt. Det er altså en proces, der altid er svær at sige, når jeg er færdig med mit billede, ikke? Men det bliver færdigt. Men det er mest abstrakt, kan jeg forstå, ikke? Jo, sådan, jo. Romantisk abstrakte illustrationer har jeg så også på. Ja, så hvad gik du så med maleriet, så begyndte du at sy tasker? Ja, det gjorde jeg, fordi jeg blev jo spurgt, om ikke jeg kunne sy lidt mere. Jeg har jo altid syet. Og så begyndte jeg at tænke på, at det kunne jo egentlig godt, fordi skind har interesseret mig. Jeg startede med at få nogle pelsmaskiner og industrimaskiner. Så syede jeg egentlig også rulamspelse. Det er gået meget ind til København, fordi min datter var med i nogle filmproduktioner og sådan noget. Så der har jeg haft mine ting ind over og blev filmet og gjort ved. Men det er også svært at sidde hernede på Lolland Falster og få materialer frem. Så egentlig så begyndte jeg at interessere mig for at tegne tasker. Og det var faktisk egentlig en succes. Jeg kunne sælge det, jeg lavede, og piger af mine veninder gik med det, og så. Og så fik jeg andre øje på det. Så nu er jeg sådan set engageret og ansat på væveskoler på Sjælland. Og det tager om sig. Så jeg designer jo altså nogle tasker, hvor der kan igå nogle vævninger og noget pels. Og det kører rigtig godt pt. Det er så det, du underviser på Sjælland? Ja, det er det. Også hernede på øerne. Du underviser også hernede? Ja, det gør jeg. Ja. Hvordan kommer man på kursus? Det er svært. Er det mundt til har jeg hørt. Ja, nej, men man finder skolerne og vævelagene, og så derind, der tilmelder man sig så kurserne. Det er den vej, det går. Ja. Men du har været, er det Kunstakademiet, du har været på? Eller? Nej, det er det ikke. Det er Tilskærerakademiet. Det var en anden ting, for det havde med beklædning at gøre. Sådan der. Ja. Kunstakademiet, det er noget andet. Det er inden for billedverdenen. Ja. Hvor henter du din inspiration fra? Både til malerier og til tasker og alt, hvad du ellers laver? Sådan. Ja, alt, hvad jeg sådan laver. Det tænker jeg også samtidig på selv. Hvor kommer det fra? Hvis jeg vil lave tasker, så er jeg indstillet på, når jeg vågner om morgenen, så vil jeg lave tasker. Så går jeg ind, så tegner jeg, klipper, sætter sammen. Det gør man gerne i papir, for at se, om den har den funktion, den skal have. Har den ikke, så bliver det indrettet, klippet og gjort ved, inden jeg laver selve mønstret. Og inspirationen, det har jeg jo selvfølgelig for omverdenen og det, der sker omkring mig, ligesom vi siger, du lever. Det er en intuition, du har, og den følger du, og det er jo en indre stemme, som vi siger, ikke? Og den kan bringe glæde og kreativitet og så mange andre ting. Men jeg synes, at det er altså den, jeg kører efter. Ligeledes, når jeg maler. Bruger du også naturen som inspiration? Ja, det tror jeg, jeg gør. Jeg er opvokset ved vandet, så hvis man ser mine malerier, så er der egentlig meget blot i mine malerier. Og når jeg kommer ud, og jeg har udstillinger, så er der nogen, der siger, jamen, kan vi ikke kalde dig den blå maler? Så siger jeg, det må I egentlig gerne. Sådan er det. Jamen, det er jo fantastisk. Ja, jeg synes, at jeg har en god hverdag. Og jeg er jo også nået den ende her, hvor jeg synes, det er dejligt at kunne sige, at jeg har haft et godt arbejdsliv, og jeg arbejder nu og har kurser frem i 21 endnu. Så jeg behøver ikke at tænke så meget over det. Det er jo bare, om helbredet det holder, ikke? Det kan man jo aldrig vide, men det må man jo håbe på. Der er jo nogen, der siger, at når man holder sig i gang, så kan man meget, så glemmer man nogle gange det, der gør ondt, ikke? Jo, det tror jeg nok, det er rigtigt, ikke? Det er en fornøjelse. Når vi kigger rundt i dit atelier her, eller dit værksted, så står der et hav af bøger. Ja. Er det fagbøger? Ja, faktisk er det fagbøger. Der er ikke ret meget litteratur, almindelig, hvis vi kan sige. Der er nogle del, noget, jeg samler på. Karen Bliksen, for eksempel, læser jeg, og så fremdeles Helle Stangerup, og sådan. Dem samler jeg op, så jeg har bøgerne. Ja. Og der har jeg nogle favoritter, og flere og flere til jo også, ikke? Men fagbøger, og jeg kan så og sige, at jeg har været dem gennem alle sammen.
Hvad hvis du skal finde et eller andet? Kan du så lige gå hen og sige, at det stod i den bog? Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg altså godt. Det, vil... det er imponerende. Man skal jo ikke prale, men det er for det meste, ja. Jo, men selvom man er kunstner, så er man vel egentlig også nødt til at have en vis systematik i det, man laver, ikke? Ja, det skal man. Altså, hvis du skal bruge en lille farve, så kan det jo ikke nytte noget, den ligger et eller andet mærkeligt sted, hvor du ikke kan finde den. Nej, altså... jeg kan gå hen og lave den selv, hvis jeg maler. Det er sådan men jeg andet, ved men... til gengæld også lige hvor de der to eller tre, der skal blandes, hvor de ligger. Ja. Det gør jeg. Ja. Ja, det gør jeg. Og du kan finde bogen i biblioteket her? Ja, det kan jeg. Helt sikkert. Det er kan fantastisk. Ja. Tag et eksempel med, jeg tog den her bog frem her i går. Ikke? Ja. Som også er, hvor kostymerne er i. Ikke? Ja. Der kan jeg så også lige sådan... Den er dejlig, den her. Den kan jeg godt lide. Du laver ikke sådan kostymer, vel? Nej, det gør jeg ikke mere. Men jeg har altså gjort til privatpersoner. Og... Så er vi gået udenfor her i Lise Rybkes have. Der står en fantastisk flot kjole. Lise, kan du fortælle lidt om, hvad er det for en kjole? Hvor stammer den fra? Hvad er historien bag den? Ja, historien bag ved den er, at jeg var inde på Tilskærakademiet for at få en yderligere uddannelse oven på min håndarbejdslæreruddannelse. Der arbejdede jeg så med kostymer og blev fuldstændig fanget af det. Starter fra helt nede på bordet, hvor man selvfølgelig måler modellen, og man tegner op historiske tegninger af det, man bruger. Og derudfra så får man vide, hvordan og hvorledes man skal komme i gang med at sy, materialevalg og sådan fremdeles hen ad vejen. Men det der, man bliver fuldstændig tændt, når man sidder der. Så noget som påfærmerne her, der går faktisk en meter til hver, og det er silke. Og ja, selve skørtet her, der er faktisk 70 meter. Det vil sige, når man sidder og arbejder med det, så er man jo totalt indhyllet i tyl. Egentlig er det meget sjovt. Jeg har nogle billeder af det, så man tror faktisk, det er en gang faste lavn, men det er det altså ikke. Men sådan en model her, det er jo også min afgangsmodel derinde, samtidig med, at jeg har en model længere henne, når vi skulle fremvise vores modeller. Derinde, hvor er det henne? Det er på Tilskærakademiet. Og så havde vi selvfølgelig publikum på. Der er jo ret meget publikum, for de er interesserede, for nogle de opkøber, og nogle de vil gerne bruge det, måske som cover, fotografere det, bruge det som cover til CD'er og hvad det ellers var, fordi det er historisk. Alt er historisk. Så egentlig så kan man vende den, og så se, at den er rigtig syet indvendig. Så derfor er der gået meget tid med den. Rigtig syet, men nu de her paljetter, de er ikke syet på, vel? De er limet på, og det gør man, når det er kostymer. Så limer man på, så håndsyrer man ikke. Men laver man kongelige modeller, hvad jeg også har været lidt ind over, så håndsyrer man det hele. Perlerne bliver syet ganske, ganske bestemt. En for en bliver de syet på. Så det er en helt anden teknik, man bruger. Det kan man ikke bruge inden for kostymerne, for... Der er noget, der hedder budget, og det skal overholdes. Vi har et andet kostyme herovre. Ja. Vi prøver at bevæge os over. Det er jo en meget gammel model. Hvad årstal stammer sådan en kjole fra? Ja, den er tegnet ud fra 1873. Der gik man med de her kjoler her. Det var jo kunstværk at få den på. Så inden under er der også et sæt undertøj, for at sige undertøj. Det vil sige tournure, og der er en underkjole og et korset, fuldstændig original efter tegningerne. Det er syet i helt silke. Og i realiteten et kostyme for sig selv. Og det så har man så på, og så bagefter, så skal man have kjolen på her. Og det kræver faktisk, at man har en, der hjælper en med at få sådan en kjole på. For ind med maven, kan man godt sige, det skal man. For at få sådan en kjole på, der er modellen allerede fra start blevet gjort bekendt med, at man trækker maven ind. Faktisk 10 cm skal man slanke sig, når man skal ind og have de hofter her. Det får man så. Så det her, det er jo også silke, der er lagt udenpå. Og for at i det hele taget at kunne have sådan en kjole på her, så er man jo også nødt til at have de her tournure undertøj, som jeg taler om, for at den kan blive holdt ude på rigtig vis.
Og sådan var det i 1873'erne deromkring. Jamen dengang havde man, når man havde sådan en kjole, så havde man også folk til at klæde sig på. Det havde og af, fordi det må da være frygteligt, monstre må gå rundt. Men det er ikke noget, der vil blive moderne her i 2020, det er jeg ikke sikker på. Nej, det passer ikke rigtigt til vores tempo. Men dengang, der gjorde det jo ikke så meget. Der havde man jo piger i huset og sin egen pige også, hvor man kunne blive... altså få tøj på. Plus, at man havde jo også nogen, der satte ens frisyr, så de hatte, man havde, de blev sat rigtigt på også. Ikke? Det hele hængte sammen. Ja. Hvor mange timer ligger der i sådan en kjole, sådan ungefær? Ja, jeg kan faktisk ikke sige det. For mens jeg har været inde på Tilskærakademiet, hvor jeg har syet, vi syede derinde, vi tegnede derinde, tog det med hjem, tog med toget hjem hernede til Lolland Falster og ind igen næste morgen. Så jeg startede ved 5-6 tiden for at være derinde igen og sy videre. Så egentlig de rigtige timer, dem har jeg ikke talt, men der er brugt mange timer. Det kan jeg tænke mig. Ja. Alt i sådan en model her, den er underbeklædet. Der er faktisk 2 lag i den, for at den kan køre. Og, ja. Fantastisk flot. Ja. Det må man sige. Jeg synes også, at bare striberne og det hele, det skal matche, det skal passe sammen. Alt, når man syr, det skal passe sammen, for det skal være så originalt som overhovedet muligt. Det er også lavet af silke, så den er ret bekostelig. Det må man sige. Ja. Du har en søn og en datter? Ja. Der er ikke nogen børnebørn endnu? Jeg har et barnebarn, der bliver 14. Ja. Ja, kun et. Ja. Men 14 år, så... Ja, han holder meget af at komme ned hos sin mormor og morfar. Han bor på Nordsjælland, så det er lidt langt væk. Men han har også siddet her og malet, da han var en 5-6 år. Har han arvet lidt af kreativiteten? Ja, det tror jeg nok, han har. Han er rigtig god. Han er rigtig god, ja. Det er en lille min søn maler også lidt. Og min datter, ja, de skriver begge to. Ja, de har lidt med hjemmefra, tror jeg nok. Hvad med din mand? Er han overhovedet kreativ? Eller? Ja, det er han, men det er inden for talverdenen. Jamen, det er jo også vigtigt. Og det er udmærket, ja. Og han er rigtig god. Han er rigtig god, og jeg kan kalde på ham og sige, hvad synes du om det billede her? Og så kan han sige, et eller andet. Og det tager jeg mig lidt af, for han kommer udefra. Han er jo beskueren, ikke? Han kommer fuldstændig ren, ikke? Og jeg er jo i den situation, at han godt kan lide mine billeder. Det var jo ikke sikkert, han kunne. Men han kan godt lide den. Så jeg anser ham som at være rigtig god til at være min kritiker. Er det så dine egne billeder, der hænger i dit hjem? Nej, det er det ikke. Nå. Jeg har den kun herude i min entré, fordi der kommer mine gæster ind, og der hænger jeg dem op. Men inde i min stue, der har jeg skovbilleder. Naturalistiske skovbilleder. Og dem samler jeg på. Gamle billeder sådan med, guldrammer. Ja, sådan nogle med rådyr i... Nej, ikke rådyr. Nå. Uden rådyr. Men træstammer. Elsker skyggerne på træstammer. Ja. Jeg havde også altså en kunde, jeg tilsluttede et galleri i Vordingborg. En kunde, som så nogle af mine fuglebilleder og var lidt betaget af dem. Det er sådan en fantasifugle, papegøjer, og der kan også være nogle fisk og sådan noget imellem. Så han kom ind og sagde, nu skal jeg altså skifte mine billeder. Så hans guldrammer, de røg ud, og indkom alle fantasibillederne. Det og det var et stort øjeblik. Det er noget af en forandring. Ja, det var noget af en forandring. Det er sjovt at høre, ikke? Ja, det er det da. Det er sjovt at høre, ja. Det er jo for at vise et lille glimt af alt det, du kan, og alt det, du laver, og vi kunne jo snakke i mange timer. Ja. Men... hvad så fremover? Nu siger du godt nok, at du har undervisning 2021 med, men har du andre planer, små ting på beding eller noget spændende, du kunne kaste over? Nej, det ved jeg ikke rigtigt. Det er jo lidt svært, og det er også lidt svært at give slip på de ting, man har. Men jeg tror nok, at maleriet det tager mere og mere over. Jeg må også sige, man bliver også måske lidt træt af at rejse rundt og undervise og gøre ved, ikke også? Men jeg kan jo ikke rigtig lade være alligevel. Og sådan er det jo med de her gamle travheste her, ikke? Men maleriet, det tager over helt, helt sikkert. Det er jeg klar over. Og nu spørger jeg som fuldstændig uvidende, er det akvarel, eller er det olie, eller er det begge dele? Hvad laver du? Alt det, jeg laver, det er akryl. Akrylmaling. Akrylmaling? Ja, fordi oliemaling, hvis jeg maler med olie, så skal det stå måske en uges tid eller et eller andet, inden jeg kan male videre. Nogle gange, så kan jeg jo komme tilbage på mit maleri, nu det er akryl, i løbet af en times tid, og så kan jeg male videre på det. Og det er altså noget, der passer mit temperament rigtig, rigtig godt. Det må godt gå lidt hurtigt.
Ja. Så det er der, jeg er. Jeg tror også, det er fordi, det gerne må gå lidt hurtigt, at du har nået så meget, som du har. Jo, der er nok noget om det. Ja, det er det. Og I har også en dejlig have, som du passer, ikke? Jo, det gør jeg. Og det kan jeg rigtig godt lide. Jeg kan godt lide, at den er sådan, du kan gemme dig lidt bag bregnerne og gå en tur og gøre ved. Så sidde lidt i en krog. Sidde lidt i en krog og nyde lidt med en god bog. Nå, det får du også tid til. Det får jeg ind imellem. Ja, det gør jeg. Ja. Jeg kan kun sige tak for det, vi måtte komme i dag og få lov at snakke med dig og tage billeder af alle de mange fantastiske ting, du laver. Og så vil jeg ønske dig held og lykke. Og håber, du kan fortsætte rigtig mange år endnu og give din inspiration og din kreativitet videre, både ikke til din egen familie, men måske også til nogle andre, der kunne få lyst til at lære noget af dig. Ja, tak for det hele, og jeg synes, det har været rigtig spændende at have jer på besøg. Og det med det der med at give viden videre, det vil jeg nemlig så gerne, for det er spændende for mig. Det er godt, Lisette. Ja. Tak skal du have. Selv tak. Nu skal vi kigge tilbage til 2015. Vi skal besøge Gedser, hvor ildsjælen Yvonne Halskov arrangerede Fyrstival. Det var en festival med musik og teater. Er der ikke en, der kan holde mig til? Er der ikke en, der kan krive mig lige, før jeg er ved at falde fuldstændig sammen? Jeg kommer direkte fra træningslejr i den olympiske by, og hvor jeg tror, jeg har slået min egen rekord. Det har taget mig 20 minutter kun at løbe fra havnen helt derovre og så hertil. Og jeg kan se, at feltet nåede ikke at komme op til mig. Hvor er det skønt. Og tak fordi, at jeg måtte komme her. Desværre så gik den olympiske ild ud. Men vi kan jo tænde den om lidt igen, hvis det skulle være. Ja, pyt med det. Pyt med det. Jeg vil gerne have lov til at byde velkommen til Martin Lose. Jeg måske skulle lige sige, at jeg har nok tabt 5 kilo på vejen herhen. Så jeg dukker jo op her, ikke i den gamle lille sag fra sidste år, men i en ny, forbedret, forandret, forfrisket og forøget udgave. Forelsket i livet og forelsket i alle disse skønne, store stykke mandfolk, som står her på pladsen. Åh, hvor er dejligt. Men især herr Lose, som står herhenne. Herr Lose. Og hvorfor kom han ikke og greb mig, da jeg var lige ved at falde? Sådan er det. Kom her, unge mand. Martin Lose, måske skulle jeg lige præsentere ham. Han er vores byråd, inde i vores byråd, og laver sikkert en masse byråd. Værsgo. Mange tak, og tak for den flotte præsentation. Kære alle sammen, tak for invitationen til at deltage i åbningen af Gedser Fyrstival. Og indledningsvis, der vil jeg gerne sige, at borgere og turister i Guldborgsund her i august måned boldrer sig i et hav af flotte kulturtilbud. Hør for eksempel dette udpluk af de større events i denne måned. I Nysted der er Haikutterfestivalen og Middelalderfestivalen for nylig overstået. Håndboldklubben i Nykøbing har afholdt musikfestival over 3 dage på torvet. Kulthus og Kulturfabrikken har været ramme om den internationale festival Kulturclash. Kunstfestivalen Welcome sejler rundt om vores kyster og lander i Gedser i morgen. Der er Kammermusikfestival på Fuglsang fra den 17. august. I Horblev er der musikfestival den 12. og 13. august, og områdets kunstnere har åbne atelierdøre den 13. og 14. august. Dertil er der lys over Lolland på Sarskøbing Sukkerfabrik fra den 26. august. Så det er svært at få armene ned, og til denne perlerække af kulturarrangementer, der tilføjer vi i dag Gedser Fyrstival. Der taler om en festival, som har været afholdt hvert år siden 2013. Og jeg vil med det samme skynde mig at rette en stor tak til festivalens moder, Yvonne Halskov. Giv hende et varmt knus, dem som ser hende. Sammen med en lang række af lokale gæsserfolk, jeg tror ikke, der er mange hernede, der er gået fri,
har de på helt frivillig basis tilrettelagt festivalen. Et initiativ, som Yvonne i øvrigt fuldt fortjent sidste år fik Guldborgsunds kulturpris for. Ja, det kræver også en ekstra klap. Det store lokale engagement er utvivlsomt afgørende for festivalens fortsatte succes og bæredygtighed i årene fremover til gavn for både danske festivalgæster og turismen i området. For vi har brug for alsidige og attraktive kultur- og fritidstilbud. Både os, der allerede bor her, men også for at tiltrække nye borgere og virksomheder. Velfungerende kultur- og fritidstilbud er vigtige bidrag til fortsat vækst og udvikling i hele vores kommune. Og det gælder ikke kun de professionelle kulturtilbud, som findes i vores hovedby. Det er vigtigt, at attraktive kultur- og fritidstilbud også er tilgængelige i vores mindre byer og landsbysamfund. Fundamentet for disse tilbud er, at der er lokale netværk af dedikerede ildsjæle og frivillige, som ønsker at gøre en særlig indsats. Og det er her, Gedser Festival kommer ind i billedet. Med festivalen og med de mange aktiviteter gennem året i Gedser, er I med til at synliggøre og skrive den fortsatte gode fortælling om jeres og vores herlige plet her på jorden. Med jeres initiativ er I på linje med det udsagn, jeg forleden så i Folketidene, som fortæller, at Gedser er som skabt til at være en festivalby. Men festivalens betydning rækker videre end en 4-dages overdådig byfest. Som folkeligt initiativ er festivalen et tydeligt og nødvendigt modspil til den udfordrende del af globaliseringen, vi oplever i dag. Vi bombarderes dagligt med millioner af forvirrende og ubearbejdede informationer på de elektroniske og skrevne nyhedsmedier. Derfor er det afgørende, at vi hver især er optaget af at forstå os selv og vores verden, og at handle i overensstemmelse med denne forståelse. For det er i fællesskaberne, i familien, i lokalsamfundet, på arbejdspladsen eller i foreningen, at vi møder hinanden i øjenhøjde. Det er gennem de konkrete erfaringer i fællesskaberne, at vi bliver klogere på os selv og klogere på verden omkring os. Formålet med festivalen har I beskrevet som at brande Guldborgsunds sydlige område med Gedser og sydspidsen, der er Skandinaviens sydligste punkt. Og det er i høj grad lykkedes for jer. Med festivalen har Gedser indskrevet sig i rækken af aktive lokalsamfund, der er kendetegnende for Guldborgsund Kommune. Og festivalen har siden den spæde start i dag udviklet sig til en stor og alsidig kulturfestival, hvor der bydes på aktiviteter som gadeteater, udstillinger, oplæsninger, koncerter, kunst, fællesspisning, historie og veterantog. Og hertil kommer specialbrygget øl fra eget bryggeri, Gedser Bryghus og meget, meget mere over de 4 dage. Lad mig i den forbindelse slutte med et citat fra musikeren Frank Zappa, der skal have sagt følgende om betydningen af øl. Du kan ikke være et rigtigt land, hvis du ikke har dit eget ølmærke og dit eget flyveselskab. Ølmærket har I. Flyveselskabet mangler I nu. Men med festivalen har I luft under vingerne, og det må være lige så godt. Rigtig god festival. Han er jo sportsmand, og man kunne godt have lyst til at tage en lille brydekamp med ham, men det gør jeg på et andet tidspunkt. Som sportsmand, der tænkte jeg, der kan vi jo ikke komme og give ham en flaske vin eller andet sprut. Så derfor så har jeg taget en meget, meget fornuftig gave med til ham. Ja, værsgo og pak op. Altså, og hvis... Det er også kræver, der kommer ind og masserer de ømme muskler, så skal jeg da gerne melde mig helt frivilligt. Sportscreme i store mængder, mine damer og herrer, hvad ellers? Ja, og vi siger tak for de velvalgte ord, og vi har lagt os på sinde. Det der med egen lufthavn, det må vi tage op. Det må være det næste punkt. Se, jeg havde jo så også skrevet en lille tale, men jeg kan godt se, at den er blevet alt for lang. Men jeg har også lavet mig fortælle, at inde i København, der
taler man ikke. Der er det blevet moderne med opera. Man tager båden rundt i kanalerne og skal høre opera. Og operachefen har jo så udtalt, at flere og flere får øjnene op for opera. Ja, tak. Men hvad med ørerne? Så det vil jeg skåne jer for. Ja, så er vi nået til side 3. Og der står, og jeg har nemlig gjort det på rim. Kan I mærke, der blæser en stridvind fra vest? Det siges, at det er den sidste rest. Jeg ved ikke, om det er en ringe trøst. Men i morgen, der kommer den tilbage fra øst. Ja, tusind tak. Så bladrer jeg, mens I klapper. Vi skal lige have lidt guldkorn. Vidste I, at Gedser er verdens navle? Jeg lader bare alle andre protestere og kavle, for til højre ligger østen, og til venstre ligger vesten. Nordpå ligger norden, og sydpå resten. Måler man fra Nordkap og helt til Gibraltar, fra Ural i øst og Kap de Roc i vest, så har vi lige der i midten vores dejlige plet, og pletten hedder Gedser, og den er ganske net. Og nu bliver der gang i hele Gedser, for festivalen er startet i dag. Der er meget at se, og meget man kan tage med sig. For en på opleveren skal vi da have. Og jeg håber, at I får grinet godt sammen med alle mulige slags mennesker. For her kan du opleve både stort og småt, hvad enten du er dansk, udenlandsk eller svensker. Og mine damer og herrer, så vil jeg godt sige, kom nu med og dans en vild minuet. Her hvor Kai og Bøje har første pakket. Og I må gerne synge med, hvor er det skønt. Store gæsserkor, lad os svømme om kap med herre og fru Sæl hen til nærmeste bundgangspæl. Er der nogen tyskere her? Ja! Komm und tanz mit mir ein wildes Minuet. Her hvor møven ticket haben für das erste Paket. Schwimm ein Rennen mit Herrn und Frau Sehun um den nächsten Reusenfall herum. Tusind tak, mine damer og herrer. Det er alt, hvad jeg kan af tysk. Og så kan man indtage sin lille numse og sætte på en bænk derhenne, hvis der stadig er ledige pladser. Det er jo altid problemet. Skal man nu? Nej, mine damer og herrer, undskyld. Jeg glemte en meget, meget vigtig ting. Jeg har faktisk glemt rigtig mange vigtige ting. Jeg har blandt andet den vigtigste. Det er Trine Ottosen, som udstiller herinde, og som kommer helt fra Nakskov, og vil godt lige sige 5 eller 10 ord om, hvad det er for nogle vidunderlige fotos, I kan se inde i Tolkcaféen. Ja, mange tak, Yvonne. Tusind tak for denne her lejlighed til at udstille under Gedser Festival og vise en række billeder af Lollands sjæl. Og også tusind tak til Tolkcaféen for at lægge vægge til. Som amatørfotograf, der er det altid en glæde at komme ud og få vist det, man brænder for. Så jeg er fantastisk glad for at have den chance her under Gedser Festival. Billederne stammer fra mine hyppige rejser, eller ja, nærmest det er næsten rejser, men ture rundt på, på Vestlolland, både langs kysterne og ude på landet, som jeg holder meget af at tage ud og opleve. Lolland og Falster har meget smuk natur, og den skal vi værne om, og også huske at nyde, for det er ved at vise vores glæde ved vores ved det, vi holder af, at andre også får øje på vores perler. Så tusind tak igen.
Og så kommer det store dilemma. Skal man nu have en plads inde på sæderne, eller skal man ind og se smuk fotokunst? Det er jeres valg, men inden da vil jeg godt lige sige et par ting. Der er stadig programmer, ganske gratis, men hvis I har lyst til at betale for dem, så gør I selvfølgelig det. Ja. Og med det i hånden, der kan man faktisk få 3,5 dage til at gå her i Gedser. Man kan se, hvor man kan spise, sove, pudre næsen, slå vandet af kartoflerne og alt muligt andet. I programmet kan I se, hvem der bliver takket. Men, hvorfor står der ikke noget om, at vores menighedsråd har finansieret lørdagens orgelkoncert fra Vivaldi til Elvis Presley? For det har de jo. Og stor tak til menighedsrådet. Og lidt forvirring omkring togtiderne. Lørdagens togtider i programmet, de passer, de holder. Men ikke til arrangementet om på Sydspidsen om aftenen, fordi det er blevet flyttet fra Gedser til Sydspidsen. Så hvis der er nogen, der kommer med tog lørdag og gerne vil med tog hjem igen, så skal I sige til, fordi så må vi sørge for noget transport til og fra Sydspidsen og hertil. Og søndag, det sidste tog fra Gedser går kl. 16. Så man kan nå at se gadeteater kl. 15, som er foran Gedser Remise. Og så kan man spurte fra Gedser Remise og lige hen til Gedser station og tage toget til Nykøbing. Bingo, fut, god gadeteater. God festival. Tak for ordet. Jeg står her med Yvonne Halsgaard. Yvonne, hvem er du? Jeg er en, der har lavet mange forskellige ting, men blandt andet de sidste 25 år, der har jeg lavet teater, haft alle mulige kasketter på i et lille turnéteater, som først startede i København, og som så tog til Thy og var der i 17 år. Og nu er jeg så røget tilbage til Østkysten, fordi at, det kunne jeg mærke, nu hvor jeg var blevet en halv gammel, så ville min sjæl gerne hjem. Og hjem, det bliver så bare Østdanmark, fordi jeg havde ikke nogen, havde ikke noget familie oppe i Thy. Og så kan jeg godt mærke, der er jo en anden mentalitet østpå, end der er vestpå. Og ikke fordi jeg var meget glad for at være deroppe, men kunne bare mærke, at nu skulle jeg hjem til mine rødder. Ja, hvad lavede du, før du beskæftigede dig med teater? Jeg har jo både en uddannelse inden for regnskab og engelsk korrespondent, der har været sekretær på, i IBM. Arbejdet med EDB og med... jeg har været sagsbehandler i Københavns Kommune på et bistandskontor, så jeg har sådan lidt af hvert allround, en hel masse. Ja. Du er så havnet i Gedser. Ja. Og Gedser er jo det sydligste Danmark, og det, som nogen kalder udkantsdanmark. Ja. Hvordan kan det være, at du valgte Gedser? Altså, jeg ville ikke tilbage til København. Jeg var blevet meget glad for det der med den høje himmel og natur. Så jeg vidste, at jeg skulle et eller andet sted ud, hvor der var masser af høj himmel. Og det må man sige, der er her. Samtidig var det noget med, at jeg har datter og børnebørn i Berlin. Så jeg bor lige midt i verden. Berlin 4 timer herfra og København 2 timer herfra. Så sikke meget, jeg skulle til både til Berlin og til København, når jeg flyttede herned. Og det når jeg bare aldrig. Jeg kommer nærmest ikke ud uden for Lolland Falster. Nej. Du har så været henne og arrangere fyrstivalen her i Gedser. Ikke fyrfestivalen, men fyrstivalen. Ja. Hvordan kom du i gang med det? Der var sådan et møde omkring, da marinestationen åbnede ude på Sydspidsen. Og så var det et møde omkring, jamen, hvad kunne man forestille sig at bruge marinestationen til og Sydspidsen til? Og der sad jeg så og kiggede ud på fyrtårnet, og så sagde jeg, jamen, skal vi ikke lave en fyrstival? Og hvor at jeg blev meget glad for ordet, dels fordi vi har fyret hernede, men også fordi at en festival, ja, det er jo tit noget med høj musik og masser af bajer, og det er det slet ikke her. Her der er det mere den stille kultur. Det er fra familierne, og vi forsøger at sige, at natur og kultur i skøn harmoni herude på Sydspidsen.
ja, det lykkedes dig at få i hvert fald 2 teaterforestillinger herned. Ja. Hvad er det for forestillinger, vi skal se? Det er nogle af Danmarks bedste gadeteatergrupper. Komikken er i højsædet. Der er selvfølgelig også altid noget alvor bag løjerne. Men de er meget sjove. Og jeg vil sige, at det er de bedste i Danmark. Og hvor at for mig er det meget vigtigt, at folk de griner. Og måske især, at de griner sammen. Det giver et eller andet. Det åbner op for noget fællesskab og for noget venlighed over for hinanden. Og det kan jeg godt lide. Jeg vil gerne have, at eller jeg kunne godt tænke mig, at vi havde et humanistisk samfund, hvor at vi ligesom tog os af hinanden alle sammen. Udover teater, hvad skal der så foregå hernede i Gedser? Så er der musik og sang og oplæsning af nogle digte, sådan lidt Halvdan Rasmussen-agtige digte i aften. Der er musik og grillgris på Havnekroen i morgen. Der er dans nede på Fiskerihavnen. Der bliver sådan et stort fællesprojekt med at lave en... Jeg tror, det handler om at lave en stor fælles skulptur hernede i Gedser. Men jeg kan ikke sige så meget om det, fordi der er også blevet sagt til mig, det må jeg ikke vide noget om. Men jeg ved i hvert fald, at folk er meget nysgerrige med hensyn til, hvad er det, der sker nede på Fiskerihavnen i morgen kl. 3. Og de vil gerne komme. Der er jo et eller andet 500 mennesker her i Gedser, der har fået en pakke for nogle dage siden. Og en lille instruktionsbrev om, at de skal åbne den her pakke og så komme ned på Fiskerihavnen med den. Og inde i pakken er der sådan en åben kasse, altså som består af pinde. Så der kommer måske 500 mennesker i morgen med sådan en under armen. Det vil jeg glæde mig meget til at se, hvad det er for noget. Jeg er vildt nysgerrig. Tak for det, Yvonne. Ja, tak. Her, ryst højt, det er her. Jeg kan se, han har måske glemt problemet her. Når vi nåede hertil, og så om bagved, så fører man håndfladerne ind til midten og væk igen. Så tager man dem ind til midten, og så tager man dem væk igen. Og så ind til midten, og væk igen. Og ind til midten, og væk igen. Ja, tak! Jeg tror, I er varme. Og hvis det er lidt køligt, så sæt jer tættere sammen. Mærk kropsvarmen. Vi er vanvittigt. Hov, er du skuespiller også? Ja. Ved du hvad? Vi har tænkt os af jer. Med. Ja, for søren. Oh, det tør jeg ikke optræde, du er. Ja. Altså, skal du møde nogen, eller er det rent improviseret, det her lige nu? Ja, men jeg skal ikke møde nogen, men jeg skal finde tilpas til forspørgsmål. Hvor mange er der flere med? Ja, jeg har min mand og min Ja, tak. Og hvor er de så?
Oh,
Altså, au! Så har vi selvfølgelig taget vores store trækplaster med os, som er vores stigevogn, som man helt gratis kan få lov at prøve en tur op i 32 meters højde, hvis man tør. Der er faktisk en fantastisk udsigt, og lige en dag som i dag, hvor det er klart vejr, der kan man se helt ud til de store havvindmøller ved Nakskov, og helt ned ved Bandholm også. Så der er en fantastisk udsigt over byen, som jeg synes, man bør opleve. Men det er også en rigtig fantastisk tur for børn at komme op og se. Med billeder fra Rødbyhavn, hvor der senest er åbnet flere nye butikker, slutter vi denne udsendelse af. Du kan gense den på vores YouTube-kanal eller ved de kommende dages genudsendelser. Tak for nu og på gensyn på mandag kl. 22.